Hej og velkommen til airbrush.dk. Mit navn det er Rikken. I den her video der vil jeg vise hvordan du designer et iPhone cover. Det vil jeg vise i den her video. Jeg håber du vil følge med og du lærer noget af videoen. Det første jeg har gjort ved coveret der er at jeg har primet det og så har jeg slebet det. Jeg har slebet det før, jeg har primet det også. Nu giver vi det noget sort, og så tegner jeg et motiv på den. Jeg giver det noget sort, som jeg har blandet op i 3D inden for autoer. Jeg bruger autoer i næsten alle projekter til at grunde. Personen jeg bruger, det er ikke en af de største, det er en i Varta Highland. Og det er den person, jeg bruger mest. Du kan også køre over med en spredose, eller bruge en større person. Vi er ikke travlt i den her video, så jeg bruger den her. Jeg har tæppet den til her. Hvis du har et filter på heroppe, så tæppet den til her, for det er der, der slipper lugt ud før eller siden. Så hernede, der kan du lugte ud. Lad være med at gøre det for tit og for hårdt, fordi den stikker. Og så videre, indtil den er helt sort. Jeg tørrer den selvfølgelig imellem med en hårdtør, så det hærder helt op. Vi lægger lige noget aluminium på for at gøre den lidt anderledes, og jeg har også puttet noget candy på. Normalt så giver man det her lige vildt, så dækker det selvfølgelig bedre, ikke? Men det gør vi ikke nu. For at lave de her videoer lidt anderledes, så gør jeg også noget anderledes i hver video. Det kan være hvad som helst. Den her video, der går jeg lige en tur med hernede, hvor jeg står og arbejder. Hvis man er interesseret i Airbrush, så kan det være meget sjovt. Er man ikke det, så er det sikkert død og kedeligt. Jeg finder på et eller andet hver gang. Det her det er aluminium i autoer også. Det blander jeg også 3 til. Nu vælter med kameraet selvfølgelig. Og nu er der vand. Det tager vi bare med i videoen. Så kan man du eller I se, hvordan det er. Og hvordan det kan brille, når man skal lave en video en gang. Jeg kører sådan lidt overreducering på. Når jeg nu giver den noget candy, så vil det begynde at krakkelere, hvis det ikke får lov til at tørre ovnen, og det gør vi så. Okay, next to do is give it a candy red, apple red. Nu giver vi den noget æblerød i kanten. Det skal helst være vådt i vådt, før det krakker der. Gør det ikke det, så lader vi det bare være som det er. Jeg har puttet lidt mere cellulose i, end jeg normalt ville gøre. Jeg giver den lige noget mere rød. Okay, jeg har givet den noget mere rød.
en god idé, det er, at hvis du maler meget, så have en sok rundt om håndleden til at tørre maling af og sprøjte din pistol af. Det kan du gøre, det er bare et tip til dig. Det var bare lige et tip ind imellem her. Vi giver den noget mere candy-rød.